velkommen til Hyggehjørnet i dag, hvor vi rigtig skal hygge os. Og det første indslag, det er meget spændende for de unge. Det er nemlig vores reporter, der er gået med på modet, kan man vist godt sige. Du kender vel nok det, alle jer teenager derhjemme, hvor svært det er. Men hvis man godt vil være lidt med på moden, så skal man da have den nyeste mobil. Og vi har her skaffet den mobil, der først kommer på gaden om en måned. Den nyeste mobil fra 3. Ja, der er vist nogen, der rigtig er med på moden. Og nu skal vi have en lille reklame, og den her, den kommer virkelig ind tæt på ens krop. Jeg vil bare sige, at de jo tabte din indkrone. Ja, så husk, at I skal hjælpe hinanden. Og nu skal vi ud og se en helt almindelig hverdag for nogle meget fattige. For eksempel Hus Forbi og Nyhedsavisen og noget her, og vi rykker ud til en meget fattig. Kom og køb et boligmarked. Et stykke 10 kroner, 2 stykker 15. Kom og køb. De er altså gratis, dem her. Nej, det er dem jeg sælger. Nej, de er gratis. Der er gratis avis. Ja, nu skal vi her i Hyggehjørnet. Jeg skal ud og lave et indslag, som er meget spændende. Så følg lige med. Ja, jeg tror, der var nogle tekniske problemer, men jeg står her på gaden i stedet. Det var herude bilen flygtede. Ja, derude bilen flygtede fra, og vi har fået fat i et vidne. Og hvad var det, der skete? Okay. Hvor mange personer var det i bilen? Det var ikke en bil, det var et løbehjul. Okay. Det var bare et løbehjul, men vi vender tilbage, når vi har noget mere. Nu tror jeg går op i studiet. Ja, så det var jo lidt ærgerligt, det bare var et løbehjul, men nu bringer jeg en vigtig meddelelse. Og det er, hvad er det? Det siger jeg nu. Der er en galning et eller andet sted derude. Folk hører mærkelige lyde. Og det er jeg også gået ud og kigge på, så følg lige med. Jeg står her på Bardalsvej i Tofteholm, undskyld. Og der er nogle beboere, der har hørt mærkelige lyde fra en hæk. Og vi har sat på sagen og prøvet at gå ud og se, hvad det er. Undskyld. Meget mystisk. Tilbage til studiet. Så husk på galningen, hvis de ser ham, og ring til 112. Vi skal bare have stoppet ham. Og nu skal vi til næste indslag. Og det er et indslag fra Post Danmark, vi har lavet. Så følg lige med, hvis du selv er lidt travlt på den nogle gange. Jamen prøv. Det har jeg altså ikke tid til. Jeg kan slet ikke nå det nu. Jamen, det kan jeg ikke, altså jeg står med håret i postkassen det. Jamen det er det, jeg siger. Ja, og det var så den smarte reklame for Post Danmark, som jeg faktisk selv har været med til at producere. Ja. Og nu er der dagens store nyhed. Nyheden over alle nyheder. Nyhederne over TV2-nyhederne. Nyhederne over den nyhed, som ikke er nogen nyhed, men bare en gammelhed. Eller, den er her. Kig godt. Ja, så er det endelig sket her på det nyeste nye. Altså det er hernede ved Solrød Strand, det helt nye er sket. Altså det er fantastisk for børnene, og de har lagt så mange penge i det. Som I kan se, altså børnene, de vil helt vildt være glade for det. Nye sand er blevet lagt ud. Ja, jeg tror bare vi går videre. Mit navn er Bent, og her er det fantastiske sket.
der er blevet sat mange millioner ind i det her store program, kan man sige. Og vi har endelig fået det lavet. Huset er blevet malet hvidt. Og hvad så? Lige fed farve. Glem. Rammer. Vi kommer herned for at undersøge det nye og seriøse millionvaskeri, som der har været så meget omtale om her på det sidste. De hævder, at det koster, altså det er fuldstændig gratis, der står der også, her er ingen penge, det er pengeløse vaskeri. Jeg skal nok lige dreje det den anden vej. Sådan. Men kan man overhovedet komme derind? Nej, det er en skandale. At være med på moden, det er jo smart. At være med på den nyeste mode, det er jo endnu smartere. Have en træmobil, det er endnu smartere. Men det her, det er det smarteste af det smarte. Har I hørt om den nyeste street-ting? Der er mange unge, der begynder at gøre det som en ny hobby. Det er noget med et gelænder. Mere siger jeg ikke. Her får du det. Ja, hvad så? En gang til! Street-galending, det er da ret smart. Grønlænder. Men nu skal vi så til det sidste indslag, og det er jo dejligt at slutte aftenen af med et grin. Så her kommer lidt gakkegøjl. Og så har jeg ikke andet end at sige tak for i dag. Det var alt. Vi er her for at snakke om den grøntøj, fordi at den er blevet lukket, og så fordi vi har fået nye døre på, derfor den er blevet renoveret, og den er godt en stilingstjeneste, de kan noget frø. Kan du ikke sidde stille? For helvede, jeg gynger. Ja, men kan du ikke gå af den? Det er sgu da pissekedeligt. Ja, men kan du ikke gå af den for helvede? Sætter mig da bare hen på den anden. Så husk på ham galningen, hvis de ser ham, og ring til... hvad var det, jeg skulle sige? Mit navn er Torben Hofte. Vi står her i Lille Solrød Strand. Jeg er faktisk nu på Solrød Strand, lige ude foran biblioteket. Og vi har fundet en kæmpe